Hej, Michael Tublan to sige. Jeg skal til fest. Jeg har været ude og købe mig en blazer. Jeg kommer hjem. Jeg klipper selvfølgelig hangtags af, hængemærker, prismærker, hvad der nu måtte sidde på. Det, der er også vigtigt, det er, at hvis jeg opdager lommen og styrer til, åbner lommen. I det her tilfælde er der en lille pynteklud, lommeforet, man kan tage op. Hvis ikke man bruger de store lommer, så lad være med at klippe dem op, fordi så sker der ikke noget, man hænger heller ikke fast. Bagpå er det dog meget vigtigt, at jeg husker at få klippet slidsen op. Man skal ikke til fest med en lukket slids. De skal simpelthen klippes op. Således, så er jeg klar til fest. Hvis nu, at man synes, at den der lommeklud ikke er nok, så har jeg gjort det, at jeg har købt mig en ekstra lille lækker klud. Så kan de bare komme an. God fest derude. God sommer.